Hej, alle sammen velkommen til RepairGuide.dk. Sommeren er i fuld gang. Jeg håber, at vejret holder, specielt herude i Kastrup. I dag skal vi altså kigge på en producent, jeg ikke før har lavet noget med her på kanalen. Ja, et smart home kamera fra selveste Bosch, som måske er mest kendt for værktøj og robotplæneklipper, hvad ved jeg. Men de laver altså også smart home udstyr. Det er deres i2 kamera, som vi skal kigge på i dag. Ja, super spændende kamera her fra Bosch, og hvis man kigger på bagsiden, så står der her, at sikkerhedskameraet skelner mellem mennesker og andre bevægelser. Der er også alarm, sirene i og pushbeskeder. Man skal selvfølgelig ind og hente den her Bosch Smart Camera app og sætte en konto op. Man kan sætte sådan en single ID konto op, hvis man for eksempel har flere Bosch applikationer. Det kunne være, hvis man også havde en robotplæneklipper, tænker jeg. Altså en app til den, så kan man logge ind i alle de her apps via et single ID og måske administrere dem derfra. Det har jeg altså ikke prøvet, fordi jeg har altså kun et stykke Bosch udstyr, og det er så det, vi skal kigge på i dag. Lille, lækkert kamera, det jeg godt kunne tænke mig, inden vi pakker videre. Ja. Det var lige det, jeg søgte, og det var præcis det her med at have sådan en lille mount i numsen af kameraet, så vi kan sætte det op på anden vis end bare en fod. Men nu starter vi lige med at have det på fod og se, om vi kan få det op og køre. Og hvad har vi mere i æsken? Der er noget pamflet, så er der et micro-USB-kabel, og det var, hvad vi fik i æsken. Dejligt langt kabel er der så heldigvis til det her kamera. Og det får lige noget USB-strøm. Skal vi lige have noget plastik af her. Føles godt og gedigent i hånden. Det er i hvert fald ikke bygget billigt, det er helt sikkert. Det er heller ikke et billigt kamera. Jeg tror, at det står til omkring 1700 kroner inde på ProShops hjemmeside. Men der kommer altså noget kampagne på det, eller der er startet noget kampagne på det i øjeblikket. Så gå ind og kig, der er links i beskrivelsen dernede. Lad os se, om vi får noget op, der lyser eller noget. Der er sket noget der oppe på toppen af kameraet der. Et lille blå diode. Så kunne vi prøve at tage vores app her og se, om vi kan finde kameraet. Hvad er det for et kamera? Det er et kamera. Scan QR-koden på kameraets bund eller vedlagte markat. Og vi skal lige give lov til det. Og der var en QR-kode der. Bup. Og kameraet skal være sat i, skriver de. Jamen det har vi gjort. Og kameraet kan kun forbindes med 2,4 GHz. Det er der heller ikke noget problem i, det ved vi. Og så skal vi lige sætte et kameranavn. File. Køkken. Cam. Og så skal vi lige taste en Wi-Fi-kode. Sådan der, og vi kører WPA2 på vores LAN. Hvis du er i tvivl, så trykker du bare næste. Så blev den grøn deroppe. Så snart status LED'en blinker grønt, tryk let på berøringssensoren, indtil LED'en blinker blåt. Jamen, så holder vi på den her, indtil den blinker blåt. Var det det? Nu blinker den blåt. Så prøver vi at sige næste. Smart kamera-appen skal have adgang til kameraets netværk. OK. Søger efter enhed. Opret forbindelse. Den fandt i hvert fald noget her. Der blev oprettet forbindelse. Dit kamera konfigureres. Føjer kamera til din konto. Der blev kameraet føjet til min konto. Udfører startindstillinger. Kameraet vil oprette forbindelse til cloud. Og så skal vi lige have tjekket firmwaren. Det kunne godt være, at der var en nyere firmware. Oj, så I det? Ej, hvor frækt. Ej, det var frækt det der. Det var rigtig frækt. Og den sagde ikke noget, da den gjorde det. Det er nærmest helt udløst. Det kræver en firmware-opdatering, som jeg sagde. Opdateringen er startet. Det kan tage nogle
minutter. I mellemtiden vises kameraet i vedligeholdelsestilstand. OK, vi siger næste. Og der kan vi så se, at der er en opdatering i gang. Vi får ikke noget skærmbillede på endnu, men virkelig lækkert bygget. Det må jeg så sige. Kvaliteten fejler absolut ikke noget. Rigtig, rigtig lækkert. I like. Mens kameraet opdaterer, så fik jeg lige hentet mig en kop kaffe. Lad os lige tage lidt specs på det her kamera. Kameraet er Lady A-kompatibel, men jeg har altså ikke kunnet finde noget med Google-kompatibilitet. I appen, som vi kommer til at se om lidt, når den er færdig, så kan man altså definere bevægelseszoner i forhold til alarmeringen på det her kamera. Så er der præcis personregistrering med kombination af intelligent videoanalyse og bevægelsessensor. Det bliver lidt sjovt at prøve det her af. Man får 100 gratis klip i 7 dage på clouden uden at betale. Bosch siger, at det her kamera fanger et hvert hjørne med et 145 graders diagonalsynsfelt, 130 grader vandret, 70 grader lodret. Og så er der den her fede mulighed for at montere kameraet op på en væg via beslag, skruen i bunden. Man kan simpelthen skrue bunden af og så sætte det op på væggen. Det er super, super fedt. Tak Bosch for den mulighed. Det er altså et strømført kamera det her. Du kan ikke bruge det her trådløst. Der er ikke noget batteri i, så du skal huske, at der skal altså USB-strøm hen til kameraet. Man behøver ikke bruge det her kamera med Bosch økosystemet og Smart Home systemet. Man kan bare sætte det her kamera op, hvis man har Wi-Fi derhjemme. Jeg har jo altså Homey. Der er ikke nogen native app til Homey. Det kunne være rigtig godt, hvis Bosch vil kigge ind i det og få lavet en rigtig app til Homey, så vi altså på den rigtige måde kunne få det her kamera ind. Men vi er altså på, og som I kan se her, Philips køkkencam på min app, det er slukket pt, så vi kan jo prøve at tænde det via appen her. Og så, det er så meget cool det der, så dukker kameraet op, og så tager det sikkert et snapshot-billede, kunne jeg forestille mig. Der kommer et snapshot-billede, vi kan også se op i venstre hjørne, der er nogle events, fordi jeg har stået her og leget lidt med det. Lad os prøve en gang at gå ind på kameraet ved at trykke på det. Og så har vi alle eventsene ned i bunden. Vi kan også aktivere noget sirene og noget tale, slå det til og fra, automatisk alarm og fotos. Lad os prøve at lige trykke på play-knappen her i billedet, og så se om vi ikke får et live feed. Nu skal jeg lige skrue ned for min telefon her, for ellers så går det hele i selvsving jo. Og så har vi et live feed her, og der er en lille bitte smule forsinkelse, som jeg siger. Sådan er det jo med de her Wi-Fi-kameraer. Men hold da op, et flot billede, der er. Det er altså Fuld HD, der kommer ud af det her kamera. Ja, alt er godt. Kameraet er op at køre. Jeg har drejet kameraet en smule, så det ikke fanger mig. Men kameraet kan jo altså også detektere specifikt, om det er en person, eller det er bare nogle blade, der blæser i vinden. Lad os hoppe ind i menuen på det her Bosch-kamera, fordi der er rigtig mange spændende ting. På forsiden af appen her kan I se det billede, som kameraet ser, og hvis man er inde i appen, så opdaterer den altså det her billede sådan cirka hver 15. sekund. I kan se her, mens jeg står og taler, at billedet altså skifter. Hvis jeg lige sætter en hånd ind foran, så kan I nok se lige om lidt, at billedet altså opdaterer med min hånd foran kameraet. Hver 15. sekund cirka skal du regne med, at den ser det her billede. Der kom så mit billede der. Det er altså et stillbillede, du får hver 15. sekund, hvis du er inde i appen og ikke gør andet. Op i højre hjørne er der en on- og en off-knap, og der er også en klokke. Hvis vi trykker på klokken, så kan man undertrykke meddelelser, de er pushbeskeder i x antal tid til i morgen tidlig osv. osv. Hvis vi lige afbryder den, og så trykker på power off-knappen, så kan man altså også slukke kameraet 3 timer eller i aften til kl. 8, i morgen tidlig eller ubegrænset. Den afbryder vi også lige. Oppe i højre hjørne helt op, der har vi altså de begivenheder, som har været vist. Der stod 0 derop, fordi jeg har været inde og kigge på begivenheden. Hvis ikke jeg havde det, så ville der stå et tal heroppe, hvor mange begivenheder jeg ikke havde fået set endnu. Tandhjulet til venstre, så kommer vi altså ind i de her indstillinger på hele kameraet. Der har vi vores Cloud Plus, hvis man ønsker at købe en Cloud Plus. Man har brug for mere storage, så kan man altså købe det herinde. Og hvis ikke du vælger den her cloud-løsning, så kan du altså have 100 videoklip i 7 dage.
helt gratis, og hvert klip er altså så omkring en 13-14 sekunder. Ellers så skal du altså vælge en cloud-løsning. Så kan vi gå ind og dele vores konto med venner, hvis vi ønsker det. Vi kan gå ind på vores konto og skifte adgangskode, hvis vi har brug for det. Under partner, der kan du så se de partnere, som kameraet virker med, og det er, som jeg kan se det, altså kun Lady A, sådan som det ser ud nu. Og så har vi nyheder, hjælp og support. Hvis vi går ud i hovedmenuen og så trykker på det her stillbillede, der er i vores app her, så kommer vi altså ind i kamerasettingsene, og dem kan man styre oppe i højre hjørne. Hvis vi lige tager forsiden her, så kan man aktivere sin sirene direkte. Hvis vi havde brug for det. Vi kan også tale til kameraet, eller tale ud gennem kameraet, hvis jeg aktiverer mikrofonen. Hvem er du, der står foran min dør? Og så kan man altså tale til den person, der eventuelt måtte stå foran kameraet. Vi kan igen slukke kameraet her. Vi kan igen slå meddelelser til eller fra i ekstra antal tid. Vi kan tage et billede direkte og dele med, hvad der nu er af applikationer på din telefon. Og vi kan sætte automatisk alarm, kan vi aktivere her på forsiden også. Så blev den highlightet, og så har vi altså automatisk alarm aktiveret. Lad os lige slå den fra et øjeblik. Sådan der, så lad os gå op i højre hjørne, op i settingsmenuen for selve kameraet. Vi kan se Philips køkkencam, det er navnet på kameraet. Hvis vi går ind i hændelser, så får vi en buffet her af hændelser. Vi kan sætte bevægelse aktiveret. Det vil sige, at alle bevægelser bliver registreret. Vi kan sætte bevægelser op til alle bevægelser, personer eller bevægelseszoner. Og hvis vi lige går ned i bevægelseszoner, det vil jeg gerne lige vise jer, så kan man sætte følsomheden hernede i midten. Jo højere, jo hurtigere reagerer kameraet jo på en bevægelse, eller jo mere følsomt er det for bevægelse. Men hvis vi lige ruller ned her, så se her, jeg har lavet 8 bevægelseszoner. Så gad jeg altså ikke lave flere. Jeg vil gerne se, om der var et max på det her kamera, men op til 8 zoner er altså ikke noget problem. Det er jo fuldstændig vanvittigt at kunne lave så mange zoner, men det kan man altså. Og vi kan også vælge personer her, så lad os lige vælge, at det kun er personer, der skal detekteres, fordi så kan vi teste det bagefter. Hvis vi hopper tilbage under meddelelser, kan vi altså få meddelelser på bevægelse, personer, lyd, alarmfunktion og forstyrrelse. Og forstyrrelse, der kan man altså også få en e-mail. Man kan også tilføje en undtagelse her på plustegnet, hvis der er et tidspunkt eller en dato eller en dag, man ikke ønsker noget af det her, så kan man tilføje undtagelser. Lad os hoppe tilbage en gang. Menupunktet automatiske alarmer, her kan vi sætte op, at det her kamera altså skal aktivere den interne sirene, hvis man ønsker det. Sirenen er på 75 dB, så det er ikke noget, som naboerne kan høre, men måske er det højt nok til, at en tyv synes, at det er irriterende at høre på og stikker af igen. Og vi kan sætte nogle delays på de her alarmudløsninger og også på påmindelse, hvornår du får det. Firmware kan vi hoppe ind på og se den aktuelle firmware, og vi kan få at vide, at vores kamera altså er opdateret, som den gjorde i starten. Har man et Bosch Smart Home system, så kan man altså her nederst koble det til eller fra, hvis man har den her gateway fra Bosch. Lad os lige hoppe ind i mere og se, hvad vi har af muligheder her. Og her har vi mulighed for lyd. Der afspilles altså en lyd, når kameraet aktiveres eller deaktiveres. Vi kan få vist dato og tid på liveoptagelserne. Det vil vi da gerne have. Så vi rent faktisk, hvis vi downloader det, kan se, hvad for en tid og dato det er sket. Og vi kan få en status LED. Vi kan altså slå LED'en fra til eller fra på kameraet. Og powerleden, det er den, der sidder oppe på toppen. Der kan vi altså sætte lysstyrken på den, hvis den er generende og sidder et sted, hvor den generer. Så kan man skrue den op eller ned eller slå den fra. Og allernederst kan vi se, hvad for et Wi-Fi-netværk vi er på og vores signalstyrke. Ja, jeg er hoppet ud af appen. Den er lukket helt ned. Kameraet er aktivt med bevægelse på en person. Det vil så sige, at jeg har taget en pude med. Det vil så sige, hvis kameraet ser den her pude, så skulle der ikke ske noget. Lad os prøve en gang at gøre det. I kan lige få et andet view, sådan der. Og så står jeg og vifter en pude foran kameraet, og så ser vi, om der sker noget. Der sker ikke en dyt på kameraet. Det kunne også være nogle blade eller et træ, der rykkede sig i vinden. Måske et dyr, det ved jeg faktisk ikke. Skatter?
Kan du ikke lige prøve at komme ind foran det her kamera her? Nu flytter vi puden, så prøver vi lige at bare lige gå rundt her. Ikke for tæt på, bare lige prøve at teste, om kameraet fanger dig. Der, stop. Ja, jeg kan se kameraet. Kameraet blev aktiveret med det samme, og jeg fik også en besked på min mobiltelefon. Så det så altså, at det var et menneske, som kom ind foran, og jeg får sikkert også et lille eventklip lige om lidt, når vi går ind og kigger. Men puden her er der altså ikke nogen reaktion på, når jeg står og vifter den foran. Skal vi lige prøve at teste det en gang til? Skatter? Prøv lige at komme hen og så stille dig for enden af spisbordet igen. Den har allerede detekteret dig, tror jeg. Jeg fik i hvert fald en besked på appen om, at der var en person detekteret. Så vi kan lige kigge på klippet lige om lidt. Men super fedt. Jeg drejer lige kameraet igen her. Ja, det så ud til at virke rigtig godt. Lad os prøve en gang at lige åbne appen op og se, om vi fik nogle af de her event-clips med Zoe på. Hvis I kan se op i højre hjørne her, der står nu et rødt tal, fordi at der er x antal events, som jeg ikke har set. Lad os hoppe ind her og så se. Nu fik jeg blandet noget af det sammen. Vi kan jo lige se det klip med Zoe her. Der, stop. Ja, jeg kan se kameraet blev aktiveret med det samme, og jeg fik også besked på min. Ja, det virker jo perfekt. Og som jeg siger, de her klip er en cirka 13 til 14 sekunders i længde. Lad os hoppe ud her og så sætte automatisk alarm på. Vær lige opmærksom på, at der er en lille smule delay i appen, fra man trykker til knappen bliver highlightet. Så nu burde der faktisk være en alarm, der går, hvis der er en person, der viser sig. Nu prøver jeg lige at passe på her, fordi det her kamera har en meget, meget bred vinkel, så at det ikke ser mig. Så er kameraet sat i automatisk alarm-mode, så hvis jeg er en ubuden gæst og kommer ind i det her hjem her, så går alarmen altså med det samme, og jeg får en besked på min app her. Skal vi lige have kværket den her? Lad os hoppe ind i appen og lige få slået den alarm fra. Sådan der. Det virker jo altså fint, som det skal. Jeg må hellere dreje det her kamera, så vi ikke får en masse alarmer. Altså jeg må sige, at hvis vi lige går ind på kameraet her, det er, og lige tager et live view, det er virkelig, virkelig flot billede, der er fra det her kamera her. Det må jeg sige, det er nok noget af det bedste, jeg har set. Så fik vi selvfølgelig lige alarmen. Det skulle jeg ikke have gjort det der, for vi er stadigvæk i alarm-mode. Så lad os lige få kværket den. Super lækkert overvågningskamera med en masse settings. Ja, super nice er det, og ønsker man privacy, så tapper man lige op på toppen her. Jamen så lukker og slukker kameraet altså af sig selv. Når man så forlader sit hjem og ønsker, at der skal være overvågning på, så tapper man lige ovenpå sit kamera, og så går kameraet altså i alarm-mode. Super lækkert lavet, det må jeg sige. Godt gået, Bosch. Der er noget kampagne på det her kamera i øjeblikket hos ProShop. Omkring 1700 kroner koster det her normalt. Jeg skal ikke kunne sige, hvad prisen er nu. Der må I lige gå ind og kigge på ProShops hjemmeside. Men rigtig lækkert system. Ja, virkelig lækker kameraløsning her fra Bosch, som jeg ikke vidste rent faktisk lavede sådan noget system her. Det er bygget sindssygt godt. Der er privacy settings på her, og så er det nok et af de kameraer med det absolut... Fik jeg en alarm igen. Det er nok et af de kameraer med det absolut bedste billede af den her type, som jeg har set. Gå ind og kig på ProShops hjemmeside. Der er kampagne på i øjeblikket, og så må I have en fantastisk uge. Vi ses snart igen. Hygge. Hej hej.